Nytårsmenuen 2013 består af enten en 3- eller en 4-retters menu. Bestiller man en 3-retters, starter man med en letsaltet torsk med rødbedepuré, sennepscreme, sprøde croutons og lidt grønt. Efter får man en variation af kalvemørbrad og braiseret kalveskank, bagte rødder, kartoffelfondant og rødvinssauce. Til at slutte på får I en chokoladebar med kondenseret mælk, 2 variationer af hvid chokolade, syltede kirsebær, friske kirsebær og brændte mandler. Vælger man en 4-retters menu, får man oveni cremet hummersuppe, ristede jomfrumarhaler og sprøde jordskogt chips. Få mere tid og overskud til at nyde den store aften med denne lækre menu fra Nørre Vosborg. 3 retter for kun 345 per kuvert. 4 retter for kun 375. Maden pakkes i praktisk emballage og udbringes til din adresse den 31. december i tidsrummet mellem 10 og 16. Bestil din nytårsmenu nu på nørrevosborg.dk.